Jeg kommer ikke til at holde jul med min familie. Jeg kommer ikke til at blive 16 år. Jeg dør, før jeg når at stifte familie. Jeg kommer til at miste alt. Jeg vil ikke dø. Jeg klarer den. Jeg kommer til at holde jul med min familie. Ja, jeg får lov til at fejre min fødselsdag. Jeg når at blive 16. Yes, jeg får mulighed for at stifte familie. Yes, jeg overlevede kræft.